Hej, jeg hedder Sara, og jeg er vejleder her på Aarhus Universitet. Jeg kan godt forstå, at du er ærgerlig over, at du ikke kom ind. Men der er faktisk tre ting, du kan gøre lige nu. Du kan gå ind på bachelor.au.dk og se, om vi har ledige pladser. Måske er der en af dem, der lige præcis passer til dig. Du kan også gå ind på andre uddannelser og se, om de har ledige pladser der. Du bliver også nødt til at overveje, hvorfor det var, du ikke kom ind. Måske havde du ikke snittet, eller måske manglede du et fag. Hvis du har brug for hjælp til at forbedre dine chancer til næste år, eller måske til at træffe studievalget, så er du velkommen til at besøge os på bachelor.au.dk/vejledning.